sammen og velkommen til en rap battle uden at rime. I det her hjørne har vi Benjamin Dalberg, a.k.a. Chili. Og i et andet hjørne, men ikke noget hjørne, har vi Andreas Staffe. Vi starter lige bytte, gutter. Vi starter ud med Chili. Jo, du har ostemad med. Jeg har leverpostej. Prøv lige at se dine sko. Man skulle tro, de var fra skoringen. Nej, det er ikke nogen point. Det er ikke nogen point. Du må ikke bruge skoringen. Du må ikke bruge skoringen. Du må ikke bruge savbrødsord. Ja, så bare kom an. Din ostemad. Du lugter af noget lort. Jeg lavede i går. 1-0, mand. 1-0 til Drake. Jo, du siger, jeg er en lort. Du ligner en slidt basketball. Sidste chance for en sammen. Afgørende. Det kan da godt være, at jeg er slidt basketball. Men i slidt basketball har meget mere end lort. Vinderen, the champ. Den ene gang sagde basket, den anden sagde bare bold. Fuck this up, man. Hey, giv mig lige. Det er Blake Griffin. Det er dog. Nej, det var Rasmus. Sidste. Jo, du bruger dit samme rim. Jeg skulle tro, at du... Var til grin. Du Tager. Hey, vi skal over snakke. Dommer, kom herover. Gør jeg. Det er dårligt. Han rimede ikke. Jeg hørte Andreas sige grin, så det blev til et rim. Jeg er med! Hey, gå ind. Han sagde noget, og så nu siger Andreas til grin. Jeg synger ham bare, så han blev forvirret. Jeg synes, vi skal Andreas Staffels break. Uafgjort. Jeg er tiebreak her. Rematch! Rematch! Første til 2. Baby Dabbe. Vi tager den til 3. I får 3 runder hver. Nej, der er friketøj slut. Fuck det, vi er crime. Jeg har den på, jeg har den lige tungt. Jeg har den også. Han starter. Han starter, kom nu. Nej, han starter før. Okay. Giv mig bilen. Hey, kom her. Prøv at se dine sko. Det er årets start. Her er det trøje på. Du skal se banan. Ej, det var dårligt, Nej. Sidste afgørende. Hvis han får point, nu vinder han. Det er jo rap, der er en, der kommer fra Cuba. Jo, hvor du kunne dit tøj måske footlong, og mit er fra Føtex! Det er Benjamin! Han vandt! Det er Benjamin! Vinderen taber! Vinderen! The champ! Arsenal!